Hej og velkommen til Specialbandager i Bagsværd. Jeg hedder Jens Ettrup, og sammen med min kone Liselotte ejer vi stedet her. Vi er en meget speciel forretning, så vi oplever faktisk tit, når folk går forbi herude, at de sådan lurer lidt og stikker næsen mod ruden for at se, hvad det egentlig vi går og laver. Vi er 9 ansatte, vi har 4 sygeplejersker, og så har vi 4 administrative medarbejdere. Og det vi beskæftiger os med, det er folk, som har haft enten kræftsygdom, hvor de får det, vi kalder lymfødem, eller folk, som har problemer med deres vener, så de kan få hævet ben og også nogle gange skinnebensår. En del af vores kunder er enten tilknyttet, det kan være Gladsaxe Kommunes hjemmepleje, og sygehusene rundt omkring i Danmark. Dem frekventerer vi. Som sagt er vi meget specielle, så nu vil jeg vise jer lidt omkring vores sortiment og lidt omkring vores prøverum, så kom med mig. Vi er jo en klinik, så her skal man bestille tid, ligesom du gør hos din tandlæge og din læge. Vi laver meget specielt opmål til ting og sager. Vi har 3 prøverum, og som I kan se, foregår der faktisk en opmåling herinde af en lymfødemarm lige nu. Vi måler alt fra ben, arme, bryst, hoved, hals. Og vores kundegruppe, ja, det er helt ned til børn til 2-3 år, som er medfødt lymfødem, som vi måler op. Det her er så vores administrative afdeling. Vi har et sted mellem 30 og 60 opkald hver dag. Det kan være folk, der ringer ind for at bestille en tid til opmåling. Det er sådan, at man skal opmåles i hvert fald en gang om året. Så har vi en masse kontakt med kommunerne, hvor folk får bevillinger fra, så vi kommunikerer rigtig meget med kommunerne og sygehusene rundt omkring. Jeg står her med et produkt, som er faktisk ganske normalt, og som I kan se, så kan vi også være en lille smule friske på farverne. Så har du brug for os, så kan du ringe på vores telefon. Vi sidder klar. Så har du fået en bevilling på korporationsstrømper fra din kommune, så er Specialbandager et rigtig godt valg. Der kan stå en anden leverandør på din bevilling, men du skal vide, at du har frit leverandørvalg. Vi står parat til at hjælpe dig. Du skal blot ringe på 44 44 88 50, og du skal være så velkommen.